Hej, jeg hedder Jonathan. Jeg er 18 år gammel og træner her i Skørping. Hej, jeg hedder Amanda. Jeg er også 18 år gammel, og jeg spiller her i Skørping. Det, der var vigtigt, da vi startede det her hold, det var, at det skulle være et sted, hvor man kunne være og have det sjovt. Det skulle ikke være talentudvikling, og det skulle ikke være super tidskrævende. Det skulle være noget, man lige kunne komme til om ugen og hygge sig. Da vi skulle i gang, så startede vi med at gå til klubbens bestyrelse og spurgte dem, om det var muligt at lege en hal her om aftenen om torsdagen. Det var de heldigvis frisk på, og vi fik et ja. Så vi bare kunne gå i gang selv. I starten der lagde vi lidt en føler ud ved vores bekendtskaber og spurgte, om badminton var noget, de var interesseret i. Og så derefter, da vi egentlig syntes, der var stemning for det, begyndte vi at spørge vores venner, og vi lavede en Facebook-side, hvor vi inviterede en hel masse, der så også inviterede deres venner, og derved er der bare kommet flere og flere medlemmer til. Der går omkring 20-25 på holdet, og det er alt fra nogen, der har spillet i 7 år, til nogen, der lige er begyndt på at spille badminton. Det er også rigtig vigtigt for os, at det ikke var for dyrt, for vi kender vores venner godt nok til at vide, at et 1000 kroners hold ikke var noget for dem. Så prisen skulle ikke være ret høj, så det var noget, alle kunne komme til. Det er fedt at have det her hold, fordi vi mødes med alle vores venner og spiller en masse badminton. Og så er det et godt sted at være rigtig socialt sammen, og så får man også helt nye bekendtskaber. Det er et sted, hvor der både er plads til konkurrence, men også plads til sjov. Og så er det fedt at være omringet af så mange unge, der er interesseret i det, som vi nu laver, og så er at spille badminton.